tror, at det her forår, som vi er i nu, er ligesom opløbet til det for mig, har været rigtig længe undervejs. Både i forhold til sådan forventninger, men også de samtaler, jeg har haft med Ståle omkring, dengang jeg forlængede, havde altid været, at jeg skulle løfte et trofæ, og så skulle jeg sælges. Det lyder måske for mange forkert, når jeg siger det her, men det er en eller anden følelse som et 5-årigt barn, hvor naboen stjæler din slikpind. Altså, det er en følelse af, at det var vores. Altså, fordi vi vil vinde det hver år. Og selvfølgelig er det ikke vores. Det er det bedste hold, der fortjener det. Det har i 2 år ikke været os, men der har stadig været en anden fornemmelse af, at det skulle have været vores. Jamen, første træningskamp på træningslejren, så det bliver spændende. Vi er lige ankommet, men forhåbentlig er vi klar. Jamen altså, det er jo en træningskamp, så det er jo ikke alt afgørende, men det vigtigste er at få en god præstation. Ikke? Der er jo et hold, der skal sætte sig selv, forhåbentlig, så for nogle er der en del på spil. Prøv at se, jeg har sænket. Har du sindssygt en balsal, hva'? Hov, så er der sgu internet. For mig handler det her forår om, at vi bliver mestre. Så for mig handler det om, at vi vinder. Og hvis vi gør det, så tror jeg også, at jeg har været god. Altså, så tror jeg på, at jeg har været afgørende. Og jeg tror også på, at den anden vej rundt, hvis jeg er afgørende, så vinder vi også. Så der er rimelig kortsigtet, at det i hvert fald det handler om. Og der handler det om at holde niveau. Jeg ved ikke, om jeg føler så stort pres. Jeg tror, jeg føler forventninger. Forventninger er gode. Altså, det betyder, at der er et eller andet, der er blevet bevist over for folk. Om enten det handler om mig, eller om det handler om FCK, så er der en grund til, at folk har forventninger. Og jeg vil næsten gå så langt og sige, at den seneste tid er det blevet lettere. Fordi at omverdenen ligesom har måske ændret lidt syn på mig. Jeg synes, at jeg er bedre, end jeg var for 2 år siden, for eksempel. Hvor at jeg tit hørte det der med, ja, men hvad nu med det næste skridt? Og sådan noget. Og jeg ved ikke, om jeg er blevet en meget, meget bedre fodboldspiller, men jeg har i hvert fald spillet nogle gode kampe. Så i forhold til pres, der føler jeg, det er ikke så meget. Fordi jeg føler, at folk har store forventninger til mig. Og det har det egentlig godt. Vi har forlænget! Inden jeg sådan fik mit rigtige gennembrud, der kan jeg huske, der var Ståle stadig træner. Og han sagde, at jeg var som en flue i en flaske. Ikke? Jeg ville gerne det hele. Jeg ville gerne forsvare, jeg ville gerne sparke på mål, jeg ville gerne slå den afgørende aflevering. Altså, jeg ville for meget. Og jeg var for meget over det hele på banen. Så det har jeg lang tid prøvet at arbejde med. Og her får vi måske en stor mulighed for Thomas Delaney, der simpelthen får lov til at score her. Fremragende aften for den unge Thomas Delaney, blot 17 år gammel. Det år, da han stopper, og rigtig mange fra truppen tager videre, der kommer han hen til mig. Der vinder vi jo rimelig tidligt mesterskabet. Han kommer hen til mig og siger, at hvis der er en ting, han fortrød, så var det, at jeg ikke fik mere spilletid. Og det står jo også sådan og kigger lidt på en ting. Jamen, tillykke med det, ikke? Altså, hvad fanden skal jeg bruge det til, ikke? Men det var jo et fint skulderklap, fordi jeg var ung dengang. Og siden da har det meget handlet om for mig at ligesom kontrollere mig selv lidt mere. Ligesom være mere overvejende i hvad jeg gør, for at kunne bruge mine kræfter rigtigt. Jamen,
really goals, and superior in the middle ball. Some stupid decisions that we change. Well done. Good physical approach, William Delaney. Hold the helicopter. Kuss, hold the helicopter. Veldig bra. Det var en fin træningslejr. Vi har fået trænet godt, og tre gode kampe. Jeg synes faktisk, at vi ser rigtig godt ud. De her tre kampe, vi har haft med forskellige hold, og to fine svenske modstandere, og det kinesiske hold med mange gode spillere, så har vi vist rigtig højt niveau. Og vi har fået lukket godt af. Desværre skruede kineserne lige et godt mål mod os, men langt hen ad vejen har vi faktisk været rigtig gode. Det er lidt mere, jeg har regnet. Det er lidt mere, jeg har regnet. Du løber fra helt. Du løber fra et fald. Need one. Jeg ved ikke om det er ekstra stort at være anfører. Det tror jeg ikke. Alle der har en stor rolle eller en rolle vil føle glæde ved det. Nu er det så bare der jeg er, og man kan sige at anførerdelen har været en stor del for mig. Andre kan være ligeglade. Jeg tror hvis du kigger på en som Nikolaj, så vil han jo kigge på sine mål. Dem skal jeg jo så lede lidt længere efter at finde, så jeg fokuserer på andre ting. Vi skal ind til noget transfer deadline show på både DR og TV3, tror jeg. Jamen det er jo en del af jobbet, både som fodboldspiller, men måske endnu mere som anfører. Jeg har lidt flere opgaver end gennemsnittet måske i hvert fald. Jeg tror ikke, jeg var første valg på alle de her opgaver, dengang jeg var 17 år i hvert fald. Goddag. Jeg står nede i receptionen. Ja, tidlig valg. Der er sjove ting, og så er der mindre sjove ting, man skal lave. Nu ved jeg ikke helt, hvad vi skal i dag. Jeg tror bare, det er lidt snak om vores trup, og man ikke også, vi skal snakke om mesterskabet. Det er jo mere reglen end undtagelsen i hvert fald. Er der styr på den? Ja, det er smart. Jeg tror ikke, jeg ryger nogen steder. Nej, det gør du lidt, og så er du vel ikke her. Ikke i dag. Jamen, jeg tror, det giver mig ekstra opmærksomhed at være anfører. Og større forventninger. Og jeg har altid godt kunne lide, i forhold til forventninger, at den præmis, vi også har i FCK med at sige tingene højt, fordi så kan du ikke gemme dig bag noget. Men det vigtigste for mig, ligesom da jeg blev anført, det var, at jeg skulle være den bedste. Fordi ellers så kunne jeg stå og spille nok så smart og sige nok så vise ord, men det har altid været afgørende, at andre ikke skulle kunne sætte noget på mig. Tasken, skal du se der? Den sorte tasken. Har jeg parkeret den her? Jamen, vi har vores udsatte kamp i dag mod Midtjylland. Her klokken 20, tror jeg. Så det er tidligt, og vi skal afsted snart. Jeg tror aldrig, det er en fordel at have en udsat kamp. Det giver sådan et lidt skævt billede af, hvor fanden vi egentlig står i ligaen. Ikke? Og det er vores anden i år. Vi havde også en mod Randers i starten. Så derudover, at OB Midtjylland er blevet uafgjort i sidste weekend. Og det gør jo, at vi kom yderligere foran, og nu kan vi så yderligere sætte point i hvert fald til Midtjylland. Så det er en vigtig kamp for begge hold. Lige nu kunne det være en værd en dag, tror jeg. Det er lidt langt væk, men når vi begynder at sætte os ind i bussen og køre afsted, ikke, så tror jeg, at det ligesom begynder at kilde lidt. Vi er jo skuffet hver gang, vi ikke bliver mestre, og det er sket to gange i træk nu, så vi har noget at rette op på. Man kan sige, at Midtjylland er både sidste års mestre, men også måske vores tætteste konkurrent, så der er meget på spil.
Konsentrert på alle dødballer i alle faser av spillet. Ikke gjør noe dumt, men at vi offensive i hodet. That's the most important thing, that we are offensive in the head, that you believe in yourself, you go out and enjoy it. They will be the stress bounce. Good communication throughout the team. Robin, Sanka, Erik, William, Delaney, opp til Nico, og de andre fyller på og støtter opp. Det er ikke fordi, man altid nyder på den måde sådan nogle kampe her. Altså, der sker så meget, ikke? Og man slår sig, men alligevel så glæder jeg mig. Altså, jeg kommer til at have ondt bagefter, og der er sikkert også noget, jeg kommer til at sige, hvad foregik jeg der, ikke? Men rosen glæder jeg mig til. Ligesom den der intensitet, der er. Det er blevet... For det, jeg vil sige, da jeg kom op i truppen, der var Midtjylland-kampen ikke... Ikke blandt de to største i hvert fald, men som det er, så bliver det jo spændende for alle, når der er noget på spil. Ikke? Det startede måske med OB, da jeg kom op, som havde et godt hold, og nu er det jo så Midtjylland. Ikke? Brøndby er stadig noget specielt, det tror jeg ikke, man kan sammenligne den her kamp med, men det er tæt på. Der er i hvert fald måske en der vigtigere point på spil. Guys, leave a smile on your face. Play to win. All instructions are given. Now it's about to define the excitement level. Go out there, enjoy it. Be offensive in your head, all of you. Positive arrogance. Stay together. We are a better team. We are better players. Go out there now and show it. Play with confidence, move the ball fast. When we have to defend, we defend. When we have to block a shot, we block a shot. Last word, communication. Speak to the team all the time, positively. Move the ball. Okay, come on, boys. Come on! Never did I have it! Never did I have it! Hey! So!
jeg har det ofte af helvedes det dagen efter en kamp. Sådan virkelig. Følelsen af tømmermænd og bare sådan lidt influenza ondt over det hele. Jeg kan heller ikke, jeg sover sjældent særlig meget, når jeg kommer hjem. Jeg ved ikke, om det er noget mentalt eller hvad det er, men det er blevet en eller anden ting. At dagen efter kamp, det skal bare overleves. Helst hjemme at have en god lang lur, og så 2 dage efter, så begynder jeg ligesom at fungere igen. Jeg vil gøre mange værre ting for at kunne godt gøre at spille fodbold til FCK. Man kan sige, vi lever jo for kampene. Det er også derfor, det er sjovt, når der er 2 kampe om ugen. Det er sjovt, når vi spiller europæisk. Der er også dårlige dage indimellem det, hvor man er træt og sådan noget. Men vil jeg sige, de fleste fodboldspillere vil gå ret langt, for det man får af at spille de der store kampe, det kick det er, der tager jeg meget med. Det er jo ikke, fordi jeg søger nogen med smerte decideret eller nogen knups, men jeg tror bare, det er blevet så stor en del af mig. Og man kan sige, at da jeg kom op og blev professionel fodboldspiller, fra at være U19-spiller i KFCK, der skal man også genfinde sig selv på en eller anden måde. Og jeg gik fra at være en altdominerende spiller på sådan de fleste parametre, også teknisk, og kunne drible folk og sådan noget. Så når du bliver senior, så starter du bare fra scratch. Altså, alt det, du kunne, det kan du ikke rigtig på samme måde. Og så tror jeg, den letteste vej til at blive lagt mærke til og føle mig god for mig har været at søge nogle dueller og kunne bruge sådan, prøve at være smartere end den anden. For helvede. Det diger helt i min fucking hånd. Jeg tror engang, en træner fortalte mig, at hvis du trækker dig, så slår du dig. Altså, den, der kommer hårdest ind i en tackling, det er ham, der kommer hurtigst op igen. Og det har vel bare sat sig fast, at man i hvert fald kommer ind med spændte muskler og nogle gange albuen først. De her derby er jo lidt, som jeg ser det, kampen mellem hovedstaden og forstaden. Jeg ser jo, som de fleste nok gør, København som byens hold. Jeg føler mig i hvert fald lidt som en repræsentant for det, for byen, for forskelligheden og mangfoldigheden. Og så kigger vi i København lidt på Brøndby, som hvad de er ude for forstaden. Nikolaj Jørgensen. Ja, var det godt. Remmer, flat indlæg. Lige ved at inden hos Santander. Så! Cornelius op og hænge, kæmpe mulighed. 2-2. Det er der! Og så kommer udlægningen. Jeg tror, det betyder, hvis vi tager klubben og fans sammen, så tror jeg, det betyder langt mere end den reelle betydning, altså de reelle 3 point. De her kampe er vigtige for mig, fordi at jeg som københavner møder det hver dag. Jeg vil altid føle et ansvar for det, jeg repræsenterer. Både fordi, at jeg møder det i hverdagen med folk kommenterer, men også at vi som fodboldspillere er, eller jeg som fodboldspiller er offentligt tilgængelig, og alle har en mening om mig. Så betyder det også meget, at jeg føler, at jeg har mit på det rene.
det er jo meget federe end det andet. Det er meget federe end hverdagen. Alt omkring det er større. Der er mere på spil. De varer længere. Ment som at snakken omkring de her kampe varer længere. Det er det tætteste, vi kommer på en større liga. Det er det tætteste, vi kommer på europæiske kampe. Og så forventningerne. Det er fedt med forventninger. Vi kunne mærke mod Randers ude, at der var et, eller kunne se, der var et banner, der, hvor der stod noget med, at vi ikke har vundet de sidste tre opgør mod Brøndby. Og det er jo også noget, vi lægger mærke til. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Hvis vi skulle være i tvivl i hvert fald. Så jeg tror, at i omkring klubben, der kan du gange det med to. Altså, hvor vigtigt det er. Jamen, når jeg kommer her, så plejer jeg lige at gå ud. Måske ikke helt død, fordi Brøndby findes der tættest på. Der skal man passe lidt på, men i hvert fald gå ud i spillertunnelen. Ikke for at kigge på banen, men bare lige for at mærke. Ligesom blive tændt. Altså, når halvanden time før kamp har vi mødetid, og der er det ligesom der, at det er tid til at glemme alt andet. At jeg synes, det er så fedt, kommer nok af så mange kampe, jeg har spillet mod Brøndby. Ikke kun som senior, men også som yngre. Og ældre jeg bliver, jo ældre jeg er blevet, jo større er de her kampe blevet. Det er god fodbold, og det er hårdt spil. Jeg tror også, jeg har sammenlagt 9 stæng mod Brøndby over 3 gange. Jeg har aldrig blødt de andre kampe ud over Brøndby, og der er sket 3-4 gange. Så det må jo være rigtigt nok. Samka, Erik, William, Delaney. Be in the right position, get the right angles. Husk, Josef, get in from the right position to get around. Outside the midfield two, behind Boysen. Behind Jakobsen, and then me, Anker and Ludde comes, strikers together. Play football, don't let them dictate something else. We play football for 94 minutes, then it's only one winner, I promise you. Beginning, boys, beginning. Beginning of the match. Not like last time. Remember last pass. Set pieces. Everyone together. Running. We are stronger than that. Stretch them, boys. Early on, stretch them. See you, Delaney, please, Sanka, and Mary are all clock. Eric, everything's ready? Okay. Yeah, go on, boys! Thank you.
It was close to perfection. It was in all phases of the game. Some of you played the best game you have played this season, William, for instance. Overall, it was two center half who played with no nonsense and both looked like Beckenbauer when they attack Erik with his ytterside all the time. And two fullbacks who bombed ball, center midfield who controlled it very, very well. In when to play it forward, when to rest with it. Kuss with a very good first half. Josef, very good. Two strikers who came to chances today. It was Nico who scored the goal. It could also be in Santa. And Invitru comes in with great intensity. So for this game, this was truly very, very professional. And now we know that when you play the game like this, it's a complete different ball game on Wednesday. With a complete different pitch, with a complete different atmosphere the other way. And it will be a fight. It will not be pretty, I can promise you, with that pitch. So we have to make sure that we are ready for that one. And from now on, I return from today, and then it's Anders and Dave who has the responsibility to get you as fit as possible until tomorrow, Tuesday. It's a tactical session. Obviously, some of the other players who didn't play today will play. Two small injuries as well. So we will see, but tonight it's allowed to look back and say well done to yourself as a team and also as an individual. It was a joy to watch. Very, very good, boys. Thank you. Den her gang ligger den også godt, og der er Delaney for den hændet i mål. Ikke offside. Og så kan han glæde sig lidt, Ståle Solbakken. Det var nu meget afdæmpet Delaney. Ja, han vil bare hurtigt tilbage til midten, så de kan se, om de kan score et mål mere. Så laver de lidt om på opstillingen derinde. Fem mænd, der ruller rundt i yderkanten af feltet, og der kommer den ind. Det lå ligesom i loften, at det skulle være sådan her. I klumpen af spillere Delaney, der bliver tilgivet, som også scorede i deres seneste kamp. Og ham, der reddede point op i Viborg. Og jeg skal hilse og sige, at det her FCK-mandskab den 1. maj 2016 er kommet til kamp. Ja, det er fremragende Delaney i mine øjne. Klart forårets bedste spiller i Superligaen. Det er jo aldrig 11 mand, der vinder i en fodboldkamp eller et mesterskab. Det er jo hele holdet. Og jeg har været en del af hele holdet et par gange nu. Nogle gange har haft en større rolle end andre gange. Men med det sagt, så skal det bare heller ikke underkendes, hvilken forskel det har personligt i den opfattelse, man har af andelen. Og der vil jeg sige, at jeg kan nok ikke få en større rolle, end jeg har lige nu. Og derfor vil jeg måske også føle større stolthed ved det. Jeg har været sindssygt stolt af de andre mesterskaber, vi har haft, og det har været fantastisk. Som helt ung var det jo bare en kæmpe wow-oplevelse. Hvorimod nu er det hårdt arbejde og smadrede fødder og problemer med baglår, der også er involveret. Og det gør bare, at når jeg kigger tilbage og tænker, så er der bare lagt mere sved og tårer i det, og det vil nok til enhver tid gøre værdien af det stående. Og det er så alligevel ham, der stjæler bolden, og der er 1-0! Vi efterlyste Nikolaj Jørgensen for lidt siden. Det behøver vi ikke at gøre mere, det er ham, der bare er Andersen, og der ligger masser af folk derinde. Der kommer Kvist til. Kvist! Der sparker den ind! Der højre benet, men tænken videre Kvist med sin anden pokalfinalscore. Altså store ting er vigtige, udfordringer er vigtige, og store oplevelser er vigtige, og der er landsholdet jo en kæmpe del af det, også i forhold til den relative størrelse, som Superligaen nogle gange har, og det er jo det eneste sted, jeg har været, så
så skal man også bare erkende, at landsholdet er noget større. Det samler flere mennesker. Det samler nationen. Så selvfølgelig er det et mål at være med der og gøre det godt der. Det er en kæmpe drivkraft. Jeg føler, at jeg er blevet givet muligheden for at være en stor del i hvert fald. Jeg er ikke en stor del af landsholdet endnu, men jeg har i hvert fald fået muligheden for at kunne blive det. Så er det jo så op til mig at ligesom gribe den. Der er ikke noget, der er givet, hverken i FCK eller på landsholdet. Så jamen, vi kan blive mestre. Midtjylland slog Sønderjysk, så er resten op til os. Så vi kan vinde guld med en sejr. I teorien er det jo ligegyldigt, hvornår vi vinder, men for os, der skal det bare overstås. På en god måde, så at sige. Også, at der er ting, som vi har spillet mange kampe nu her, ikke? Folk er trætte. Jeg håber, at jeg kan få en pause, hvis vi vinder nu. Det kunne jeg godt bruge. Der har været mange kampe, selvfølgelig. Vi har spillet pokalfodbold. Og for mit vedkommende, i hvert fald med fuld tid i alle kampe, har det været rimelig intenst. Det kan også godt mærkes. Jamen, situationen er jo, at FCK har tilbudt mig en forlængelse. Jeg har aldrig lagt skjul på, at FCK jo er en kæmpe, kæmpe del af det. København også er. Og derfor ville det jo være oplagt for mig at forlænge. Det er svært at tænke 10 år ude i fremtiden, men ja, altså, jeg finder den sindssygt tiltrækkende, den tanke, der hedder at spille FCK altid. Det synes jeg kunne være pisse fedt, men der er også mange udfordringer i det. Og jeg skal ikke være bleg for at sige, at økonomi har en stor del at gøre. Det er jo nok også op til de fleste, der har læst aviser, at det er en fin aftale, FCK har budt mig. Og det er det også, men min karriere er måske 15 år, hvis jeg er heldig. Nu vil jeg gerne tage den op, men for nogen lidt mere tys, altså motivation. Jeg er stadig kæmpe motiveret for at spille i FCK. Og det vil jeg også være i resten af min kontrakt. Men man skal heller ikke tage fejl af, at jeg er drevet af motivation. Og det er alle fodboldspillere. Og så er der folk, der vil sige, jamen det er jo dit job, du får penge for det. Ja, det er sgu meget fint, ikke? Men det er jo ikke, fordi vi sidder og udfylder fakturer. Altså, man kan sige, vi skal genopfinde os selv hele tiden i hver kamp. Og der er motivation bare en kæmpe faktor. Og der må jeg også være ærlig at sige, at det vil være en udfordring i hvert fald at skulle spille her i 15 år og bevare en motivation, som jeg har lige nu, som er rigtig stor. Træk ind i banen af Benjamin Verbit. Vi ved, at han kan sparke fra den afstand der, Santander. Så kommer afslutning fra Santander! Og så dufter det af mesterskab i Parken. Verbit glider strålende af her, så kan de gøre det til 2-0 københavnerne. Verbit over det bæreste område, der er mål! Santander gange 2! Og det ligner trumfen, det her. Det ligner den definitive vej mod guldet. Thank you.
Det kan godt komme til at nage mig i forhold til, at jeg er sådan en gammel KB, og hvordan jeg stiller FCK. Og man kan sige, det kunne jo ende i en situation, hvor at jeg stiller FCK i en svær situation. Hvis der kommer et bud, der er godt nok. Men der på det tidspunkt, så må jeg også gøre op med mig selv, ligesom hvad det er. Ikke? Altså, jeg skal jo også være, på en eller anden måde er jeg jo min egen lykkesmed. Så selvom jeg er en holdspiller, så ser jeg i hvert fald mig selv som en klubmand. Så på et eller andet tidspunkt, så må egoet jo også tage sin tørn. Enjoy it, so that will get us a good match and for fuck's sake, let's get a good start. Come on, boys! Come on, boys! Så er det de her to mere end fucking Holmby.